Jeg vil vise, hvordan man kan lave regression i TI Inspire. Lad os se på følgende eksempel. Jeg har her i liste- og regneark-applikationen, har jeg indsat nogle tal i to kolonner. Og den første kolonne, det angiver antal år efter 1998, og den anden kolonne angiver antallet af tilskadekomne ved en bestemt type færdselsuheld det pågældende år. Og nu vil jeg gerne finde en funktion. Det har jeg skrevet herover i et note i en noteside. Nu vil jeg gerne finde en funktion f(x), som beskriver antallet af tilskadekomne ved den her type færdselsuheld, når x betegner antallet af år efter 1998. Så jeg skal altså have en funktion f(x). Jeg vil gerne have regneforskriften for en lineær funktion, der beskriver de her data bedst muligt. Og det kan jeg finde ved at lave regression. Så jeg stiller mig i regnearket og går ind i værktøjskassen under statistik og statistiske beregninger. Og nu er det jo en lineær funktion, jeg er på jagt efter, så derfor så skal jeg lave lineær regression. Hvis jeg nu troede, at en eksponentiel funktion for eksempel ville beskrive mine data godt, ja, så kunne jeg gå ned og vælge eksponentiel regression. Men nu vælger jeg lineær regression. Og der er to lineær regression her, og det er ligegyldigt, hvad for en af dem man vælger. Nu vælger jeg nummer to her, bare for lige at påpege et bestemt problem, der kommer ved det. Så skal jeg vælge, hvad er mine x-tal? Hvad er mine uafhængige variabler? Det er jo antal år, så det kan jeg bare vælge her. Antal år efter 1998. Og min y-variabel, det vil sige de afhængige variable, det var jo antallet af tilskadekomne. Og så den næste rubrik, det er, hvor skal regressionsforskriften gemmes? Nu bliver den gemt i F1, men jeg vil egentlig hellere bare have den gemt i F, så det skriver jeg bare F. Resten er okay. Og hernede første resultat bliver skrevet fra kolonne C, og det passer fint, fordi kolonne C er jo ledig, så jeg trykker bare OK. Sådan, så bliver der skrevet noget herovre. Lad os lige kigge lidt på det. I kan se, at vi har lavet lineær regression på kolonnen antal år og tilskadekomne. Og regressionsligningen, den her formen A plus B gange X, så læg mærke til her, at A og B har skiftet rolle i forhold til, hvad vi er vant til. Normalt så siger vi jo A gange X plus B. Og værdien A heroppe, den har altså, konstanten A har værdien 541,6. Så det er altså vores begyndelsesværdi. Og B, som jo er hældningskoefficienten her, den har værdien minus 22,98 osv. Så er der en konstant her, der hedder Ariane. Og den hedder, det er forklaringsgraden, og den er et mål for, hvor godt passer funktionen på, eller hvor godt beskriver funktionen de her data. Så hvor tæt ligger grafen for funktionen på punkterne her. Og det her tal skal helst være forholdsvis tæt på 1, for at punkterne ligger tæt på grafen i hvert fald. Men lad os prøve at gå tilbage til noteapplikationen, fordi vi bad jo om at få gemt forskriften i F. Så hvis jeg nu indsætter et matematikfelt og bare skriver F af X, og læg mærke til, F'et bliver skrevet med fed typografi, så den er altså kendt nu. Det er et resultat af regressionen, som vi lavede i liste- og regneark-applikationen. Så den har altså den her forskrift, og det vil se pænt ud at udskifte den her lille trekant med et lighedstegn, så jeg højreklikker lige i matematikfeltet og vælger attributter og lighedstegn. Sådan. Så her har vi regneforskriften. Og nu er den jo lige til at bruge. Så hvis nu vi gerne ville have et bud på, jamen, kunne vi ved, hvor mange tilskadekomne der er i 2017, hvis udviklingen fortsætter, ja, så kan vi jo sige, okay, 2017, jamen, hvor mange år efter 1998 er det? Det er 19 år efter, så der kan jeg jo så tage funktionsværdien i
Nej, i 19 var det. 2017, det svarer til 19 år efter 1998. Enter. Og her kommer den med et bud på ca. 105 til skadekomne. Hvis jeg gerne vil vide, jamen hvis den her udvikling fortsætter, kunne vi, hvornår der så kommer 50, at vi er nede på 50 til skadekommende i den her type uheld, jamen så kan jeg jo løse en ligning. Jeg kan løse den ligning, der hedder, at f af x skal være lige med 50. F af x er jo antallet af til skadekommende, og 50, det var jo det jeg var interesseret i at vide, hvornår kommer vi ned på 50 til skadekommende. Og ligningen skal løses med hensyn til x. Det er x, der er den ubekendte. Og x har så værdien 21,3. Det vil sige, at vi er nødt til at runde op til 22. 22 år efter 1998, det vil sige i år 2020, så kommer antallet af tilskadekomne ned på under 50. Hvis ellers den her udvikling den fortsætter, det er der jo ikke nogen garanti for. Hvis det her er del af en skriftlig aflevering, så mangler vi lige at skrive lidt forklarende tekst ind. Det kan vi lige gøre. Jeg skaffer mig lige lidt mere plads her ved at gøre skriftstørrelsen lidt mindre. Så skal jeg forklare, at jeg har lavet lineær regression og har fundet en regneforskrift. Sådan. Her er det vigtigt, at man får med, at det er hele datasættet, man har brugt. Man må altså ikke udvælge nogen tal og bare lave regression på dem. Og hvad var det, vi lavede her? Jamen, der fandt vi ud af, hvor mange tilskadekomne er der i 2017, hvis udviklingen fortsætter. Og man skal lige skrive en konklusion i almindelig sprog. Og endelig her til sidst, der regnede vi ud, hvornår antallet af tilskadekomne ville komme ned under 50, hvis udviklingen fortsætter. Og igen husker vi at skrive en konklusion. Ja, det var det.